Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal mig og Duxi prøve at se om vi kan komme ud inden for Michael Jackson af. Vi bliver jumpscaret mange gange, og det kommer til at blive mega grineren. Så jeg håber I vil se med. Ses derinde. Kom nu bare de der. Hvordan kan han sove så meget, bro? Hvor er du henne? Hernede ad gangen. Om på jer. Så. Bro, han peakede bare lige ud af vinduet og sagde AU! Og jeg går ikke der nu. Hvor vi var jumpscare. Der kommer så meget ind den løbende her. Ej. Nej. For så meget jumpscare. Oh. 66. Bro, jeg tror lige jeg døde. Åh nej. Prøv at stå der. Kom, gå nu. Nej! Jo, kom nu, bro. Og toilet. Jeg rød i toilettet. Øj, kig her. Ej, det var da ikke så slemt, var det? I will send you to Jesus. Jackson, hvor du henne, Jackson? Åh nej. Ej, du mener ikke, vi skal tage køre igen med det? Hvor kukker Malte op? Kig. Au. Øj! Ej. Det var det for i dag. Jeg håber I nød videoen. Ses næste gang. Hej.